Hold op, det var nok det, de fleste tænkte på kæmpernes arena i onsdagens topopgør imellem Hvidovre og Næstved. I Hvidovre-lejren over spillet, og i Næstved over de mange kæmpe store chancer, der blev brændt. Især den gamle HIF-angriber, Anders Clausen, var i flere omgange tæt på at gøre det onde med Hvidovre, men fordommens skarphed manglede. Den var der til gengæld hos unge Jakob Ingvarsen, der efter 20 minutter følte op på Stefan Sørensens afslutning. Og så var Hvidovre i front. Målet var reelt HIF's eneste chance i hele første halvleg. Anden halvleg var heller ikke den store oplevelse. HIF fik en smule mere styr på kampen end i første halvleg. Men igen er det gæsterne, der er farligst. Og kun en superspillende Andreas Larsen i Hvidovre målet forhindrer Næstved i at give Hvidovre en decideret røvfuld. Til sidst i kampen bliver Hvidovre mere farlige i takt med, at Næstved skulle længere frem på banen. Især indskiftet Jim Jarsi kunne helt frem til 90-20 minut have lukket kampen. Men i stedet skal vi dybt ind i dommerens overtid. Næstved presser på, og et passivt videre defensiv får ikke afvist. Og til sidst er det Thomas Ville Andersen, der er noget uheldigt for at sende Andreas Larsens redning i mål til slutresultatet 1-1.